Tobias, hvad handler det her om? Hvor lang tid tror du har? Det kan ingen af os, hverken syge eller raske, vide noget om. Det er godt, de fleste læger i det jul. Hvad fejrer vi? Vi fejrer, at vi er i live. Du var lidt vild med hende, var du ikke? Vi legede sammen som børn. Vi kyssede også hinanden en sommer for 30 år siden. Dør ikke af at kysse hinanden. Jeg vil overhovedet ikke dø. Vi flytter røven lidt. Måske du så straks vil få det bedre. Vi kan ikke bare give op. Lina og jeg en mand, der er ved at dø, var I må være sindssyge. Mirakler, de er ikke afhængige af, at man tror på dem. Det er bare noget, der sker. Hvorfor spørger du mig om det? Var det egentlig ikke din kones bil, var det ikke? Der er situationer, som man helst vil glemme. De har jo sagt til dig 1000 gange, gør det, Tobias. Spring.